Hej, Dag, besøger jeg? Nej, du er velkommen. Dag, Chanel Strauss. Ja. Chanel Strauss. Dag. Dag. Hvad hedder du? Jeg hedder Bjørn. Du har et møde om et spring. Hvornår? Det kan jeg ikke blive. Det er den 16. 16, ja. Ja, men du kommer ikke med, vel? Nej. Jeg vil jo rigtig gerne have et møde med dig, fordi jeg har ventet meget længe på at få et møde med dig, hvor du meldte afbud. Hvorfor meldte du afbud? Altså, så bare jeg ventede så længe. Nu sidder jeg stille og roligt her og skal op til et møde. Jeg kommer også pænt og spørger dig lige. Jeg har ikke nogen problemer med at holde møde. Vil du være sød at komme med så? Jeg vil gerne have dig med til det møde. Jamen, det får du ikke. Du vil ikke bare bede mig om at komme til et møde. Men jeg spørger også pænt. Ja, det er fint. Jeg synes, du skal tage det møde, og hvis der efter det møde er nogle udfordringer, så... Men det ved jeg, der er. Det ved jeg, der er, for jeg har jo været i det i fire år. Men hvorfor synes du, at det er i orden, at jeg skal være hjemløs nu? Jamen, det er du jo ikke. Jo, ja. Okay. Jeg er hjemløs. Vi tager det derfra. Jamen, hvorfra? Hvor skal jeg sove nat her, borgmester? Ved du hvad? Du kan ikke være det bekendt. Du har sultet mig i fire år. Ja, men... Jeg sidder her stille og roligt. Og det, men det gør jeg også, og så så jeg det var dig, og så tænker jeg, nu vil jeg præsentere mig pænt. Jamen, fordi jeg har aldrig fået en mulighed for at møde dig jo, selvom jeg ventede 7 uger for at få et møde med dig. Det er fuldstændig korrekt. Du synes, det er urimeligt også med afbud dagen for at sige, at man aldrig mere... Jeg kan ikke huske. Nej, ikke aldrig mere. Jo, det fik jeg at vide. Det har jeg på en mail. Jeg har på en mail, at du ikke ser, nej, for din sekretær så. Nej. Jo, at du ikke ser fremadrettet, at du har tid til at mødes med mig. Det er forkert. Nå ja, det synes jeg nemlig også, det er. Det er forkert. Godt. Kan jeg så bede om et møde med dig? Du kan bede om et møde med mig, når du har haft et møde med Men tror du, at de... Altså prøv at høre. Du skal huske på en ting. Ja. Selvom du er borgmester, og selvom du er udvalgsformand. Vi kan ikke gøre andet end os. Altså vi kan ikke styre forvaltningen. Jo, I kan. Nej. Jo, det er et bank i bordet, og du siger, nu skal vi hjælpe den familie, for vi har ødelagt så meget for dem. Vi kan hjælpe inden for dig. Men hvorfor har I smidt mig ud af min lejlighed, for eksempel? Hvorfor har I gjort det? Jeg har jo ingenting forkert gjort. Jeg har arbejdet hele mit liv. Jeg har 4 uddannelser. Hvorfor gør jeg det? I ødelægger 3 mennesker. Men vi tager det på det møde, så hvis ikke du tager faktisk på det møde. Jamen det ved jeg jo på forhånd, at jeg hørte jo Lone Loklin stå og sige, nu er det mig, der taler. Hvorfor kan jeg ikke få lov til at blive hørt? Hvorfor har man gjort mig syg og puttet mig i et ressourceforløb, når jeg kom lige fra arbejdsmarkedet? Lad os tage det på. Hvorfor vil du slet ikke svare på nogle spørgsmål? Er det, ved du hvad? Jeg kender ikke sagen. Nej, men så er det jo fordi, du ikke har været inde og læse den, fordi hvem jeg er. Du ved udmærket, hvem jeg er. Ja, det er nemlig en lang sag, men det er ikke mig, der har skabt den så langt. Det er ikke mig. Lige nu ligger det og kryger imellem økonomi- og indrigsministeriet og kommunen. Og I retter jer ikke efter, hvad de skriver. I bliver ved at finde på nyt, og I skifter imellem afsnittene. Afsnit 1, 2 og 3, og afsnit 2 og 3, og afsnit 1. Hvorfor gør I det? Jeg har jo ingenting forkert gjort. Og hvorfor ønsker I ikke at hjælpe mig, når I kan se, at I kan? Hvorfor ønsker I at sige, vi gør, hvad vi kan for at bringe på gaden? Hvorfor gør I det? Min datter er også på gaden. Hun er 18 år. Tag det med. Hun har 100.000 kroner, hun har vundet i proces. Det ved du godt, ikke også? Nej. Jo, du ved. I procesbevillingsnævnet. Så hun kan køre sag imod Frederiksberg Kommune. Ja. Men hun var lige blevet 15, da I fjerner hende fra mig. Ja. Hendes trygge hjem. Ja. Skal hun nu starte sit liv som 18-årig med en sag imod Frederiksberg Kommune på 100.000 kroner? Er det rimeligt, at en ung pige skal starte sit liv sådan? Så du vil gerne holde et møde med mig, når jeg har blevet afvist på det her møde på onsdag? Du har behov for et møde efter det møde. Så... Jamen, det jeg har behov for, det er at få tag over mit hoved og en indtægt, der gør mig tryg, som jeg har skaffet for mig selv hele mit liv. Jeg har 4 uddannelser. Ja. Jeg har 4 uddannelser. Ja. Jeg har arbejdet. Jeg kom direkte fra arbejdsmarkedet og blev puttet i et ressourceforløb. Ja. Ja. Det vil jeg gerne bede om en forklaring på. Ja. Hvorfor jeg heller ikke er blevet evalueret. Nej, men det får jeg nemlig ikke. Det vil I ikke give mig. For jeg har bedt om det endnu i 4 år. Ja. Og så siger I til mig, nu skal du lige fuldføre det, så kan vi evaluere. Så der kommer ingen evaluering, jeg ryger bare på gaden. Nej. Det er ikke rimeligt. Det er simpelthen ikke rimeligt, herr borgmester. Jeg tager det derfor. Ønsker du at hjælpe mig? Du tager det møde og ser mig ikke det... Ønsker du at hjælpe mig? Jamen, jeg hjælper dig i det omfang af forvaltningen og lovgivningen til... Nej, fordi I har ikke gjort som for vores forvaltning. Okay, I har ikke gjort det ifølge lovgivningen. Jeg forsøger at lige tage det med alligevel. Men det er ulovligt at sætte mig ud af min lejlighed. I har fået en lejerbo til at sætte mig ud, fordi I erfarer noget. Og det, I erfarer, det er noget, I først får efterfølgende, fordi I sætter min koordinerende sagsbehandler ansat nu i kontrolenheden, som tager min sag med over og siger, nu erfarer vi, at hun ikke er her mere. Nej, for jeg har lige fået at vide, at jeg skal restituere.
Og hvordan kan man sige, nu skal du restituere, når du så kommer tilbage til din lejlighed, så kommer du på gaden. Nå, men jeg har, du, jeg, i det 4 år, jeg har været i det her, og jeg er så langt ude nu, så jeg ikke har lyst til at leve mere, for jeg har mistet mine børn. Vil du hjælpe mig, herre borgmester? Jeg spørger dig. Jamen, jeg vil bare gerne spørge dig. Vil du hjælpe mig? Jamen, jeg har været igennem forvaltningen. Jeg har været igennem. Jamen, jeg tror ikke på det, fordi de har sagt det til mig igennem 4 år. Prøv nu det møde alligevel. Jamen, det gør jeg også. Og ja, men hvorfor må jeg ikke få mine børn med til møde? Så tager vi. Hvorfor må jeg ikke få mine børn med til møde, når det er mine børn, det er gået ud over? Hvorfor skriver Henning Daggaard til mig, at jeg ikke må få mine børn med til det møde? Der er aftalt møde, og det bliver afholdt inden for de regler, som... Hvad er det for nogle regler? Jeg har overholdt alle regler. Ja, men... Jeg har overholdt alle regler. Tag det med. Det gør jeg også. Godt. Men hvorfor må jeg ikke få mine børn med? Jeg vil gerne have mine børn med. Hvorfor må de ikke komme med? Det må du vende med dem. Det har jeg gjort. Jeg får ikke noget svar. Jeg har skrevet den 4. maj. Jeg har ikke fået svar. Ja, men hvorfor får jeg ikke svar? Nej, fordi du vil ikke åbenbart. Fordi du kan, hvad du vil. Du har myndighed til at gøre, hvad du vil. Nej. Jeg spørger dig. Nej. Jo, inden for din borgmesterregi har du. Nej. Hvis jeg spørger dig, vil du hjælpe mig? Så kan du vel svare ja eller nej, om du har lyst eller ej. Inden for de muligheder, som lovgivningen giver jer. Ja. Men du har ikke mulighed for at... Altså, jeg kan ikke fortælle forvaltningen. Selvfølgelig kan du det, du borgmester. Nej. Nu må du holde op. Du er den øverste ansvarlige. Okay. Skal vi slutte det her? Og så... Nej, jeg vil ikke slutte det, fordi det er mit liv. Det er mit liv. Det er mit liv. Og jeg skal sove på en sovepose på en bænk om natten. Hvordan vil du være mor for dine? Du har også en datter, kan jeg se, som er pædagog. Hvordan tror du, hun ville være mor, hvis hun fik børn over for sine børn, hvis hun skulle sove på en bænk? Jeg beder dig inderligt om at tage mig alvorligt. Jeg beder dig inderligt om det. Vil du være snart? De tager mig ikke alvorligt. Nej, I gør ej. Nej, så havde jeg ikke stået her i dag. Nej, jamen hvorfor tager du så 3 uger, før jeg får et møde? Hvorfor tager det 3 uger, når de siger, du sagde selv, det skal ske i morgen? Det skal ske i morgen. Hvorfor får jeg... Jeg har fået besked... Jo, det har jeg på film. Jeg har det på film. Du siger, det i morgen, skal vi lave en aftale. Skal vi lave en aftale? Ja. Du behøver ikke blande dig. Du behøver ikke blande dig. Jeg var til stede. Jamen, det var jeg også. Jeg har det på film. Så det blev sagt rigtigt, som du siger. Men så ved du... Men hvorfor er det? Hvorfor går der 3 uger, når det var så akut? I alle sammen synes, det var akut. Og det var en forfærdelig historie. Men jeg havde ikke nogen sygdomshistorie, der kommer derop. Jeg havde ikke nogen syg. Jeg var ikke syg. Nu er jeg syg, herre borgmester. Nu er jeg blevet syg af det der ressourcefulde, vi har puttet mig i, selvom jeg var rask. Hvorfor har I gjort det? Hvorfor har I gjort det? Vil I gerne gøre mig mere syg? Jeg tager mit eget liv, hvis ikke du hjælper mig. Jeg tager mit eget liv, hvis ikke du hjælper dig. Forstår du det? Og jeg stiller dig ansvarlig. Jeg har det hele på film. Jeg håber, I hjælper mig. Så gik han.